Ja, der er igen. Velkommen til TV Glad for Fugle med Fuglefind. Den kører ud fra verdensinde på grenen. Det er lørdag. Det er pissekoldt, det blæser. Men der er kommet lidt. Spætmejse, enkeltbækkersvin, nilgås og skovpiver. Det er fandme tidligt. Jamen, nu er der god vejrudsigt på vej. 4 dage med østenvind. Så jeg har taget lidt fri fra arbejde. Du kommer til at høre mere til fuglefind. Du snakker sjældne fugle, du snakker mange fugle. Fugle op, fugle nede, fugle over det hele. Ha' en god lørdag.